Vil du sige velkommen til, Brian? Skal jeg lave en drøjer? Hvad så allesammen? Velkommen til Pokalfinalen! Pokalfinalen! 2022 FC Midtjylland mod OB på Brøndby Stadion, hvor Rigsland står lige. Jeg flytter mig lige. Ja. Vi skal ind have en masse sodavand, har jeg sagt hvem, til mumme. Hvem hæber vi på? Hvem hæber I på? Altså, hvad siger du? Ja, ja, sådan der. Vi hæber på paddock i hvert fald. Mom, han har gået rundt hele morgenen på hotelværelset, haft solbriller på, og så har han haft toiletbørsten i hånden. Alle mand i sort! Det er fordi, jeg er blevet ultra! Lad være, momme! Bad boy. Det ligner ikke, momme. Ja, kom nu! Hvad synes I om ham der? Kender I godt drøjer? Nej, det gør I ikke. Vi elsker drøjer! Nå, det drejer, de tror, det drejer. Du er fandme jo spørget. Vi snakker om Midtjylland her. Morten, han, det er kun dem over 100.000, så vi har med i dag. Er vi klar? Ja! Yeah! Og Tommy, er du klar? Ja, ja. Mamme, det klemmer lige ud af det der. Det er nemt at komme med på, at mamme er paluk ekstra. Skål for helvede! Nej, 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 nej. Hvad siger de? Det er ren festival, det her. Fedt! Skal den op? Skal den op? Tak. Vi er kommet backstage, og vi har ikke fået filmet særlig meget indtil videre. Vi har fået skudt 10.000 billeder. Jeg glæder mig bare til, at Italobrothers snart kommer. Vi står og venter på dem backstage nu. Og der er halvanden time til kampstart. Prøv lige at se her. Mamma, han slikker remoulade af min folk. Jeg så ham stå og tyre en remoulade lige før. Ja, ind i munden og ind i røven. Skal vi begynde at hælde? Det er jo faktisk en hyldeste putte. Vi er ude i Brøndby Stadion og drikker det her simas. Vi har lige hældt dem op. Ja, jeg ved det godt. De vil gerne sælge. Ja, det ved de. Let's go, Mamma. Hvor skal vi sidde? Vi er kommet ind på stadion. Der blæser en pelikan. Række 26. Række 6. Tommy! Er den vej? Hele Fyn er med. Ja, hele Fyn er taget over. Svendborg og Forborg. Lurer mig, om der kommer en romerløs lige om natten. Det er
kæmpe straffe. Hårde dommer. Tommy! Du sidder og sover. Men nu bliver det spændende. Kom så ind! Kan I forklare mig, hvad det her er? Hvorfor ligger det i din hænde? Ja, så tæt på. Og der er kun 5 minutter tilbage, så skal vi frem på konkurrence. Og de brænder virkelig på lige nu. Det skal i straffe. Det er lidt for spændende det her, synes jeg godt nok. Ja! Stærk redning! Det er allersidst med benet. Spændingen den vil ingen hjemme tage. Jeg går i straffesparkskonkurrence. Mormand går bare. Ændringer i planen, venner. Vi gider skygge i Københavnstrup mere. Der var ingen fest med OB-fansene. Midtjylland, dem kunne ikke finde. Vi tager sgu til Aalborg her til aften. Brian, han kører til lufthavnen. Der er fuld fart på Toyota'en. Vi overholder selvfølgelig reglerne. Nu skal vi bare hurtigt derude. Vi flyver om 55 minutter. Og jeg sidder og booker flybillet. Man kan ikke booke. Der er en time til flyet flyver, der står systemfejl. Nej. Spændende. Vel en flyvning, der går en time for... Nej, det er lige præcis, fordi den er gået over en time. Ej. Skynd os ud til SAS. Vi ses. Tak. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor vi pludselig skulle hjem til Aalborg med i det hele. Ja, nu prøver vi da. Jeg tror, det er en fuser, det her. Jeg tror, vi ender på et hotel og først kommer hjem i morgen. Nu må vi se. Lad os starte herovre. Først så nej, så overhovedet ikke, men nu er der en lille chance. Pins. Jeg krydser fingre. Tusind tak for hjælpen. God aften. Vi er på vej til Aalborg, for jeg lyver ikke 25 minutter siden. Der var der ingen snak om Aalborg overhovedet, og nu er vi på vej. Det er simpelthen det skørste nogensinde, det her. Skynder os igennem security. Vi nåede det.
Vi er vel ankommet til Aalborg. Vi er godt og grundigt banket i skallen. Altså, vi er fuldstændig døse nu. Det var noget af et arrangement. Hvor var der mange mennesker. Kaotisk dag, men FC Midtjylland løb med sejren, så det var det hele værd. Det blev også lidt en kaotisk afslutning. Det må man nødt til at sige, men det endte ud til de rigtige sporte. Jeg har aldrig været så glad før. Altså det mål i oversiden, altså det gjorde alt. Men nu tænker jeg så også på kaotisk afslutning på dagen, med at vi lige pludselig skulle til Aalborg. Det er rigtigt, B. Jeg står og koger fuldstændig. Og det var straffekonkurrencen endelig. Der var ikke nogen mål i oversiden. Nej, men hvad er det der, jeg sagde? Det var fordi jeg koger, B. Jeg lige fået kaffe. Men jeg burde faktisk være frisk. I hvert fald, venner, vi skal bare til at slutte den her video af nu. Glem ikke at smide et kæmpe stort like, og hvis I endnu ikke kan subscribe, så må I også meget gør det. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej hej. Nej, mom, vi skal sige adios. Adi, adi, adios. Ekstra. Fuck, det er teksten, Helle. Det er ikke det. Au, for fanden. Fuck, det er teksten, Helle. Det er ikke det. Er I youtuber, eller hvad? Jeg har en drink, der er okay. Jeg skal tage et billede af jer.